Søren var guitarist i mit rockband, og Søren var altid skidesur. Så vi gjorde alt, hvad vi kunne, for ikke at irritere ham. For han spillede jo fedt. Og en dag havde vi fået et job hos de lokale rockere. Vi skulle spille i deres garage. Og helt op foran scenen, der stod den lokale hangaround, Spætten. Og han blev ved med at hakke på Søren. Spil noget højere. Kan du spille Smoke on the Water? Spil noget rock for fanden, råbte han igen og igen. Og i den anden lokale ved baren, der stod rockerne, sorte solbriller på og armene over kors. Og Spætten, han blev ved med at hakke på Søren igen og igen. Og i slutningen af vores sidste nummer, der trådte Søren 2 skridt tilbage fra Spætten. Men det var kun for at få tilløb. For Søren han skød frem og sparkede Spætten under hagen, så han fløj igennem luften, og han blev ved med at flyve. Og han ramte gulvet med et brag. Og den eneste lyd, der var tilbage i lokalet, var anlæggets hyletone. Og rockerne, de stod stadig med armene over kors og sagde ikke en lyd. Men så tog de armene ned, og jeg tænkte, nu dør vi.